For 20 år siden, da jeg startede min første virksomhed, var det med drømmen om at kunne forsørge mig selv og min familie. Det var med drømmen om at springe ud i at ville skabe noget stort. Ja, hvad er en drøm overhovedet? Jamen, en ting er jo at have en drøm om at ville ud og skabe en stor karriere, noget andet er at stå der. Min drøm har 100% ændret sig. Jeg var jo ung, og ja, jeg havde ikke nogen forestilling om, hvad det vil sige at skabe en stor karriere, men jeg drømte bare om at blive hørt og set, rig og berømt, for at flere mennesker vil anerkende mig. Det er en spændende samtale, synes jeg.